til. Det er svært at sige. Og den er godt sendt ind, det er Frans Diabutras med sit første mål i Hobro-trøjen. De stod i kø for at tage det frispark, men det var den rigtige beslutning, må vi sige. Ja, en mand, der i min bog er heldig med at være på banen stadigvæk. Bringer altså håb tilbage i de gule trøjer. Rigtig lækker sparket ind. Får nøjagtigt den fart over muren, den skal have. Det er umuligt, når Jesper Hansen når ud til. Ja, en af grundene til, at han var så højt elsket af sin cheftræner Fredericia Jesper Sørensen, der sagde på brug og sæt fuldstændig rigtigt ved at hente Putras. Ja, der nu kommer i lidt mere negativ fokus. Har været den store held de første 2 runder med mål. Nu er det altså lige pludselig marchorder med en halv time igen, og det er jo decideret dumt og urutineret. Ja, det er det. Men bliver også stillet i en lidt dum situation af sine holdkammerater, i og med, at det er altså ham, der skal... Han står tilbage som sidste mand på standardsituationen her. Og lige pludselig så er Putras altså fri, og der skal ikke meget til, for at man trækker et gult kort her, men skal han lade ham køre? Ja, men altså, det er en farlig situation.